det er lidt det der, ikke? Altså, du ved, jeg siger, jeg er 100% mig selv. Og det er jo, altså, jeg er jo Morten, jeg spiller jo ikke en karakter. Altså, jeg er jo, hvem jeg er, og det er humor, jeg hører, det er det humor, jeg har. Men altså, du ved, det er jo ikke fordi, at hvis jeg møder min seer ude i verden, er bare sådan, at jeg troller dem, altså, hvor jeg sidder og spiller idiot. Altså, det gør jeg jo ikke. Altså, jeg er jo bare en virkelig dude, ikke? Altså. Så ja, du har helt ret i det. Hvad fuck i lort, det fuck sker der? Som jeg var ved at sige,